Okay, så i dag skal du ikke huske, at vi gør det i skoletid i naturteknologi. Lad os komme i gang. Forresten, jeg hopper ikke i dag, for jeg er lidt skadet. Okay, så Marius skal hoppe. Det første. We do it for the fame. Blødhed 5. Smerte 2. Okay, så nu er vi nået til anden hop, og det er Matteo, der hopper. Blødhed 3. Smerte 2. Okay, så nu er vi nået til tredje busk, og det er Olli, der hopper. Au. Nå, blødhed 7 ud af 10. Hvad hedder det? Smerte 5 ud af 10. Okay, nu er det sidste hop i videoen, og det er Silas, der hopper. Blødhed 9 ud af 10. Smerte 1 ud af 10. Hvad er det for nogle aber, der sidder deroppe?